Jeg vil vise dig, hvordan Google Classroom ser ud på dit eget drev. Det er nemlig sådan, at lige så snart du går ind og aktiverer Classroom og begynder at bruge det, så oprettes der automatisk en mappe på dit Google drev, der hedder Classroom. Og det skal vi prøve at kigge på. For hver klasselokale, jeg opretter, så vil der blive oprettet en mappe herinde. Jeg har fx dansk. Og herinde, der kan I se, der bliver oprettet mapper. Og det bliver der gjort hver gang, at jeg laver en opgave inde på mit Google Classroom. Jeg kigger lige herover. Som I kan se, nu har jeg lavet en opgave her, som jeg har givet til eleverne, og der er også andre opgaver hernede af. Jamen, så vil der automatisk komme den her, nu kan I se, opgave her. Så vil den automatisk blive oprettet, og alt hvad der ligesom bliver lavet der omkring elevens aflevering og så videre, de vil komme herind. Nu har jeg for eksempel den her læselog. Der kan I se, der ligger elevernes opgaver. Og dem kan jeg kigge på undervejs, mens de arbejder i dem og kan give dem feedback. Og de vil selvfølgelig også, de færdige, vil også ligge herinde. Så er der den her templates. Og der skal man ikke gå ind og redigere. Det er alle de her opgaver, man nu deler med eleven. Dem skal man bare lade blive, og man skal ikke rode rundt i den. Det vil også være sådan, at hvis man for eksempel fra sin iPad lægger nogle billeder eller andre filtyper ind, så vil de også lægge sig her i mappen helt automatisk, selvom du henter dem andre steder fra. Hvis jeg har optaget en video og slår den op som en meddelelse på mit Classroom, jamen så vil videoen også lægge sig herinde som en fil. Nu skal vi prøve at kigge lidt på, hvordan det ser ud fra elevernes side af. Vi er nu inde på en elevsdrev, og derinde der ligger også en mappe, der hedder Classroom. Og herinde, for hvert klasselokale, de er med i, vil der blive oprettet en mappe. Jeg kunne fx se, jamen, hvad som elev, hvad har jeg egentlig arbejdet med i matematik. Og herinde, der kan jeg så se hver gang, at jeg løser en opgave, så vil min kopi af opgaven, hvis det er sådan, at læreren har valgt at lave opgaven på, det vil ligge sig herinde. Og de opgaver, som man nu afleverer til læreren, vil ligge herinde, og man kan arbejde med dem. Så de kan både tilgå opgaven igennem deres drev, eller de kan gå ind og så få fat på dem igennem deres Classroom. De ligger altså begge steder opgaven. Så det var altså vinklen på, hvordan det ser ud fra lærerens side af, og så hvordan det ser ud fra elevens side af.